Hej YouTube. Jeg er lige startet på en ny YouTube-kanal, og i dag der vil jeg spille noget FIFA 16 træner karriere mode. Ja. Og vi har fået 2 bud. En på Griezmann, som afviser alle bud, blokerer fremtidige bud. Og det gør vi det samme med Diego Godin. Og så simulere. Vi starter lige med at simulere. Og det kan godt være, at jeg spiller nogle kampe. Måske. Ja. Og så noget. Det er lidt forskelligt, hvad jeg gør. Så ja. Ja. Så og skal vi mod Everton i indvalg. Ja, et eller andet cup. Så vinder vi 1-0, heldigvis. Skal mod Marseille. Vi ligger på en anden plads. Ja. Det må de gerne. Southampton. God for jer. Og nu tænker jeg lige på, at vi prøver at købe en angriber, som er Jamie Vardy. For Leicester City. Ja. Jeg kunne godt bare have byttet det der, men han skulle have, men alligevel. Jeg gør bare race. Så prøver vi Riyad Mahrez. Se hvad de vil give ham for. Ja, der hentes ikke nogen. Og så prøver vi også Martin Ødegaard. Som kun er 16 år. Som en af de yngste, den yngste spillere i FIFA her indtil videre. Og Oblak, nej, I kan godt glemme det, Millian. Har I ikke nogen målmand eller hvad? What? Shit, jeg kan lige få Vardy på det ene år der. Nej, der er også den der med Ødegaard. Rip. Ja, lige meget. Ja. Og vi vinder 1-0 over Marseille. Marseille, jeg kan ikke helt udtale deres navn. Så ja. Så får vi en Mahrez her. Ja. Spiller solgt, fint nok. Det er okay. Godt så. Sådan her. I vinder ikke slaget det. Og så bare sige ja, så. Men over Nasser. Jeg kan ikke udtale deres navn ordentligt. Okay, det er lidt underligt. Vi vinder over Marseille, ikke? Og så kommer vi mod dem i finalen. What? Den forstod jeg ikke helt. Okay. Ja. Nu får vi i hvert fald Mahrez. Det er fint. Det er godt nok. Måske ind på holdet. Jeg ved godt, det måske er dumt, vi tager Koke ud. Men alligevel, så tager vi Carrasco eller sådan noget, hvad han nu hedder, ud. I stedet for. Ja. Så.
skal jeg lige se det der med Odegaard. Spørg altså om Odegaard. Ja, okay, det er også fair nok. Okay, vi tager bare lige den her finalekamp, og så ikke så meget mere. Den her vinder vi heldigvis 2-1. Og Jamie Vardy accepterer. Det var godt. Endelig accepterer han. Eller han accepterer. Hvad siger jeg endelig? Nu skal vi lige have på med Torres. Blev Torres egentlig ikke skadet? What? Okay, vi skal alligevel have Carrasco ind. Og så vil jeg sige tak fordi I så med i det her episode. Og der vil snart komme et episode 2 af Træner Karriere Mode episode 2. Farvel.